Så nu melder Morten klar, ja. Og du er helt klar. Ja. Sankt Hansbålet er klar til at blive tændt her på Frøbjerg Bavnehøj. Alt ånder til synladende fred, men ondskaben lurer lige under overfladen. Du skal bare gå på Facebook eller åbne avisen, så bliver du konfronteret med ondskab hele tiden. Frøbjerg, Tommerup, Vissenbjerg, Assens og Ebberup har i 5 måneder fungeret som locations i en ny tv-dramaserie på DR. Hundredvis af lokale statister har været med i produktionen. Det er med til at give en følelse af ægthed og troværdighed og autenticitet, når man bruger rigtige mennesker og bruger statister, i stedet for at lægge dem ind i noget efterarbejde bagefter, i noget effekt. Noget. Så sker der bare noget med stemning, og skuespillerne bor nede i Assens, og når holdet bor i Assens og omegn, så sker der bare noget med en produktion, som gør, at det bliver en ægte fortælling. Så du får lyset mod dig selv ret hurtigt. En ægte fortælling, ja måske, men i den nye tv-serie bliver livet i Ebberup og Assens trods alt lidt vildere end i virkeligheden. Det handler om ondskab, mord og hævntørst. Det er fiktion. Altså, det er ikke portræt af en lille by, og det er slet ikke et portræt af Ebberup. Det er ikke det, det handler om. Det handler om nogle mennesker, som gennemgår nogle store problemer, og det gør vi på en lidt genre-agtig larger-than-life-måde. Er det mig, du kalder på, Morten? Jeg er meget spændt på at se, hvordan de får det til at hænges, altså hvordan det visuelle bliver, for jeg tror nemlig, det bliver ret godt. Jeg tror, det bliver noget andet end det, vi har set før, fordi det er et specielt univers, og det er nogle virkelig stærke kræfter bagved. Den regionale filmfond Film Fyn har investeret 5 millioner kroner i den nye tv-serie. Den hedder Fred til lands og bliver efterårets store søndags dramasatsning på DR. Serien får 8 afsnit på hver 1 times varighed. Hele tv-serien er optaget på Fyn. Har du mulighed for at queue op til andet vers? Det er også en kæmpe udfordring at lave store scener som dem, vi laver i dag, med op til flere hundrede statister, men det er sjovt. Det er det helt store setup. Lige nu ligner vores den her store marken en Heartland Festivalplads eller noget, der ligner. Jeg synes, det er jo fantastisk, at vi stadigvæk kan have en tradition i Danmark, i de få lande i verden, der stadig kan samle hele familien søndag aften kl. 8, og man har en fælles reference, man kan tale om dagen efter. Vi har den snor sniksnakke med Så er alle hermed advaret. Der bliver noget at tale om til efteråret, om Ebberup, om Assens og om ondskab. Og værsgo, kor! Måske kan det starte noget debat om, hvad ondskab er, og hvordan man hele tiden, os alle sammen, hver dag retfærdiggør de der små onde gerninger i os selv, med at vi gør det i en god sags tjeneste, eller i kærlighedens navn, eller hvad vi nu end fortæller os selv. Og tak!